Her ser du vores balkonera altankasser fra Letusa. Letusa er produkter i topkvalitet og er lavet af gennemfarvet plast. Derudover er de godkendt til fødevaredyrkning. Jeg står her med en størrelse 80, og nedenfor kan I se en størrelse 50. Den her nede er i flettet hvid, mens den øverste her har en glat overflade og hedder granit. I kan finde størrelserne og varianterne på vores hjemmeside. En balkonera altankasse kommer med sådan en indsats i. Den har et par simple håndtag, der gør den nem at løfte op og sætte ned i igen. Der er afstand fra indsatsen og ned til bunden af altankassen. Det betyder, at der er et vandreservoir. I en størrelse 50 er der et vandreservoir på 3 liter, mens der er et vandreservoir på 5 liter i en størrelse 80. Derudover indeholder pakken også disse leganødder. De kommes i bunden af altankassen, og derefter så fylder man den op med en god planteskolejord. Jeg vil anbefale en Champost planteskolejord eller en god krukkejord fra Osmo. Pakken indeholder også denne vandstandsmåler. Med den her kan man se, hvornår det er tid til at komme vand i sit vandreservoir. Man kommer den ned her i hjørnet og påfylder vand i hjørnet også. Hvis man vil montere sin altankasse på sin altan, skal man tilkøbe disse beslag. Beslagene fås i hvid og i sort. Beslagene kan også laves om, så man kan montere sin altankasse direkte på væggen. Hvis man har en altan med gitter, vil jeg anbefale, at man køber disse beslag til altankasseholder. Det gør, at man sikrer en god stabilitet omkring sin altankasse. Ønsker du at se mere omkring montering af vores altankasser, kan du finde en rigtig god videoguide på vores hjemmeside.